I dag skal jeg mødes med Jan, som køber ulovlig cannabis på Christiania for at medicinere sig selv. Jan er svært angrebet af sklerose, og de sidste 10 år har han siddet i kørestol. Jan fortæller mig om sygdommens udbrud for små 20 år siden. Om smerter, føleforstyrrelser og voldsomme muskelspasmer. Om et langt, kompliceret behandlingsforløb og en masse sklerosemedicin, som desværre ikke virkede optimalt. Der er ikke mere medicin, det får jeg at vide direkte. Der er ikke mere at tilbyde mig. Og når jeg følte, at lægerne havde opgivet mig, og begynder bare at skrive en masse piller ud for følgevirkninger af sklerosen. 17 piller om dagen har jeg været op på. Jeg har været rigtig meget omkring, for at de skulle have styr på mine spasmer og mine smerter. Men det har ikke lykkes for dem. Det er altså bare mit liv fra at være et normalt liv med en sygdom, så at være et liv med en sygdom og en masse bivirkninger. Alt sklerosemedicin havde givet mig meget kraftige influenzasymptomer. Altså ondt i muskler og led, knoglerne gør ondt, og alt. Temperaturen stiger en smule, hovedpine. Jamen fuldstændig ligesom hvis man har influenza. Man gider ikke at stoppe om morgenen, når man er på så store mængder af kemisk medicin. Der havde jeg jo hørt om, at cannabis det skulle kunne gøre noget. Og så tænker jeg, så må jeg da prøve. Det jeg oplevede, det var, at jeg blev afslappet i kroppen. Spasmerne, det var ligesom nede på under det halve af normalt. Og smerterne, de var der, men gået fra skala på 8-tal ned til en 2 år måske. Og så kunne jeg jo godt se, at der var noget om det her. Jeg har fortalt lægerne, at jeg vil prøve det, og de har jo også givet mig cannabismedicin i form af deres legale medicin. De lovlige produkter, de fungerer ikke for mig. Det er ganske enkelt. Altså, jeg har ikke den lindring, som jeg får ved det, der er på det illegale marked. Så jeg er tilbage på det illegale marked. Jeg vil ikke gå tilbage til et dårligt liv. Martin har døgnhjælp alle ugens 7 dage. Han fik allerede som barn diagnosen generaliseret dystoni, som er ufrivillige spasmer, der kan resultere i, at patientens krop vrides i helt abnorme bevægelser og stillinger. Martin fik indopereret en lille impulsgiver under huden, og via elektroder styrer den impulser i hjernen, så spændingerne ikke længere er der. Hans sygdom er i dag under kontrol, men de mange år med muskelkramper betyder, at han har voldsomme smerter i det meste af kroppen, døgnet rundt. Det tidspunkt var jeg slankt ud. Jeg overvejede at tage billetten. Jeg havde så mange smerter, jeg kunne holde ud. Jeg sov ikke i 10 måneder. På et tidspunkt hørte Martin om en dansk kvinde i Tyskland, der fik rå cannabis til medicinsk brug, så han tog ned for at besøge hende i håbet om at få hjælp. Jamen, han har jo så fået lidt med hjem dernede fra. Hvad gjorde det med smerterne? De forsvandt på 10 sekunder. Efterfølgende prøvede han et hav af midler mod smerter, inklusive de cannabispræparater, der allerede er lovlige i Danmark, men som kun få patienter har haft mulighed for at bruge. Desværre virkede de ikke godt nok. Martin fandt ud af, at der kun var én ting, der virkelig virkede. At indtage den rå cannabis som damp i en såkaldt vaporizer. Det er det, jeg gerne vil have på recept. Jeg får ikke alt det bivirkninger. Nej. Jeg kan blive ikke tørt. Jeg bliver ikke skæv. Jeg får bare plantens virkning. Hvor får du det her fra? Jeg kan ikke sige, hvad jeg får fra, men jeg har lidt forbindelse. Men jeg føler mig også kriminel. Jeg føler mig syg. Jeg er jo syg. Men jeg føler mig også dybt kriminaliseret, fordi jeg ikke kan få den medicin, som min verden fungerer for mig. Den næste, jeg skal mødes med, er Henrik, der måske kan falde ind under den brede betegnelse, der i forsøgsordningen kaldes generel smertebehandling. Han bor i Aarhus, han er 57 år, og så har han ledegigt, som tidligere gav ham 2 til 3 meget smertefulde anfald om året. Jeg har medbragt et billede af nogle middelsvære symptomer. Som, Det er ikke dig, vel? Nej, det er ikke mig. Det har der ikke hos Rigtigt. mig. Jeg har ganske lidt i foden. Henrik har tidligere brugt metotrexat mod sin ledegigt, men den gav ham voldsomme influenza-lignende bivirkninger. I sommeren 2015 skulle Henrik tage penicillin for en infektionssygdom, der ikke har noget med hans ledegigt at gøre.
Metotrexat og penicillin bør ikke tages sammen, så derfor valgte han at droppe sin gigtmedicin for en periode, og han undersøgte derfor, om han kunne smertedække sig på en eller anden måde. Så havde jeg læst noget om cannabisolie, altså CBD-olie, og opsøgte så en rådgiver. Ja. Og fik noget med på sommerferie, som vi så begyndte at tage med det samme. Og det, der så er sket efterfølgende, er jo, at jeg har klaret mig med det præparat der. Jeg er ikke gået tilbage på metotrexat. Hvor har du den, Mark? Det kan jeg jo ikke fortælle, altså, fordi der er jo rester af THC i, altså 0,2%, som er næsten ingenting. Men derfor så er det ulovligt, og derfor så er det internettet, man skal vente på. Tyskland og Holland, og hvor man nu ellers kan købe det henne. Mit drømmescenarie er jo, at det der var lovligt. Det kunne være en naturlig ting, at man kunne gå på apotek og få de ting, man skal blive rask af.